i 1993-94 var vi jo med i den danske eskadron, hvor vi støttede dem med flystøtte. Vi var to PM'er, der var os dage, hvor vi havde en flyveofficer med, og skaldte den fucking over air controller, som er den forreste flyvekontrollør, som dirigerer flyene, udpeger målene, ved hjælp af blandt andet en laser target marker. Og det var i Tuzla i Bosnien, har jeg forstået? Det var nede i Tuzla, der nede i Bosnien, ja. En næste største by næsten i Bosnien, med en stor kulmine by simpelthen. Og hvor var målene henne? Målene var jo på den anden side, det var så serberne i det her tilfælde. Og målene ville jo først komme, når de angreb os, hvilket de gjorde ofte. Skinangreb, rykket ind i zoner, der var forbudt og så videre. Vi havde jo købt helikopter, der kom ind i området, og det var jo no fly to zone, altså det var forbudt for dem at flyve der jo. Serbiske helikopter? Serbiske helikopter, ja. Og så måtte vi jo have, ja det kunne være hollandsk, det kunne være amerikansk, det kunne være tysk fly ind, og så måtte de jo presse dem ned på jorden eller få dem ud i området. Og det var i hvert fald primært mange af de ting, vi lavede. Og pludselig så støttede vi op om kampvognen også, hvis de skulle ryge i nogle problemer, eller noget, der var nemmere at klare med en flyvemaskine. Men når I udpegede mål, var det til alvorlige bombetogter, der ramte militære mål, eller hvad? Det var militære mål, såsom kampvogne, stillinger, transporter. Det kan være, hvis de har besat et hospital, som ud af til skulle vise sig at være et hospital, men indeholdt våben, hvor de kunne finde på at gemme dem, selvom det var ulovligt. Så var vi ude og udpege det. Forskningsvis var det naturligvis kampvogne og så stillinger, når de rykkede frem, og så videre for at få dem til at forklare sig, at de skulle rykke tilbage ud af den zone, som FN havde udpeget som no confrontation line. Vil det sige, at I sad så i sikkerhed uden for kampzonen og dirigerede bombeflyene ind i kampzonen? Nej, det gjorde vi så ikke. Vi kørte helt front foran kampvognen, og så kravlede vi ud af med en lang ledning og batterier med, så kravlede vi helt frem. Og vi skulle gerne ind på, vi ville gerne ind på 500 meter af målet, hvis vi kunne, for at få laseren til at række og udpege det så nøjagtigt som muligt. Så vi var længere frem foran, end kampvognen lige var fremme. De kom bagefter. Man talte dengang meget om fredsbevarende styrker. Var I fredsbevarende? Ja. Teoretisk set så var vi fredsbevarende, men mandatet og så videre blev jo ikke fuldt op af FN. Altså, vi kunne jo stå og se på, så vi kunne jo ikke. Vi fik jo aldrig lov til at gå ind og så sætte den linje på, at nu er slut her. Nu holder vi freden, nu vil vi ikke have, vi signerer hinanden. Hver gang vi skulle bombe, så skulle vi jo sende et signal helt tilbage til New York, som så skulle godkende det, og så tilbage til os. Og det gik jo snit 5-6 timer, og så var det jo overstået. Okay, for det er jo her nu, den opstår, når de pludselig angriber, eller hvis vi overrasker dem, eller de overrasker os eller noget. Men var I under beskydning? Ja, vi fik jo da flere gange fik vi da en tur, men i hvert fald Operation Bøllebank sidste i april i 94, hvor et svensk OP var under kraftig beskydning. Hvad er en OP? Det er et observationspoint, hvor de sidder og observerer og holder øje med, hvad der sker. Og det er jo typisk, de vil have dem væk derfra, når de begynder at rykke frem. Og det var ude bag ved Tuzla Air Base, og for foden af der en lille by, der hed Kalesia. Og hele incidenten endte med, at en af kampvognskommandørerne blev fanget ned i Kalesia. Uanset om han kørte frem eller tilbage ved et hus, så blev der skudt på ham Massagos, som er anti-tankpersonalvåben, på 166 mm. Og slutligt så må de sidste 6 kampvogne jo ind og hjælpe med at bjerge ham ud og tage kampen op, og der blev afgivet 72-73 skud op mod noget, der ligner en 7-9 stilling, og plus et ammunitionsdepot. Nat blev pludselig til dag på et tidspunkt, så et eller andet godt har vi da ramt derop. Faldt der nogle af dine kammerater ved den lejlighed? Nej, vi var overhovedet ikke. Vi havde ingen tab på os i. Jeg tror, vi havde en forlygt og nogle skrammer, og noget, der kunne males fra på kampvognen, det var det. Men serberne? De har nok lige tabt den. Der går tal mellem 1.500 op til 400 personer. Er der gået til på den bekostning? Serberne startede med at påstå, at det kunne være gamle folk og gamle koner og sådan noget. Men det er så lidt utroværdigt, når man ser på, at det er en negravstilling og pludselig en ammunitionsdepot, der går til en gammel kone. Men det var nok heller ikke skyde på os med panservåben som udgangspunkt, og det kunne fyldes. Vi fik dem aldrig at se, men deres luftfotografier, de kunne så også bevise, at der var ikke ret mange pensionister i den flok deroppe. Heine Andersen er medlem af foreningen Krigsveteraner og Pårørende, der i Horsens har tilholdssted i støttekredsens lokaler på Krudthusvej. Så har du været ude senere. Ja, der var jeg ude med finnerne. Det var så ingeniør korpset for finnerne. Vi skulle støtte dem med radiomateriel, fordi de ikke var i NATO.
Det vil sige, de lavede dræ, de gjorde skoler klar og ryddede vejene for miner og alt, hvad der skulle til, sådan hvad man kan med rendegraver og entreprenøragtige maskiner. Og de var fint dygtige til det. Det skal de gøre. Det, I skulle sikre, var det så kommunikationen med NATO-indsatsen? Vi skulle lige nøjagtigt koordinere sikkert, at de finske officerer havde forbindelse til NATO og så videre bagen, så de kunne koordinere. Der var ikke meget ved at få ingeniøren droppet ud i en åbenlyst kampzone. Men er der ingen kampzone, og det skulle ud for mine og sådan noget, så kunne det jo være fint at få dem ud. Så det skulle jeg gerne koordineres lidt med bevægelsen fremad og fremrykningerne og hvad de gjorde. Lægger vi dine udsendelser sammen? Hvad bliver det så et par år? 7-14, ja. Det bliver 2 år og et par måneder, ja. 2,5 år, små 2,5 år. I marts i år vedtog Horsens Byråd en veteranpolitik. Hør her et udpluk af, hvad udvalgsformanden sagde ved forelæggelsen i byrådssalen. På det her fremstændighed med et tidspunkt, er jeg faktisk glad for at kunne forelægge den her sag. Fordi det er noget, vi har arbejdet med i lang tid i beskæftigelsesudvalget, og også glad for, at vi kommer frem med det her forslag i dag, som jeg synes er rigtig gennemarbejdet og godt forslag til en strategi for, hvordan vi håndterer vores veteraner her i Horsens Kommune. Vi lægger op til, at det er en tværfaglig indsats, der gør sig. Tage rundt om den forandring i forskellige forvaltninger, og at det ikke er et område, der arbejder med det, men det er forskellige forvaltningsområder, der bliver uddannet ved at tage hånd omkring de her veteraner. Ja, det mener vi i udvalget også er en helt rigtig måde at gøre det her. Så er bygget omgangspunktet også til det her initiativ her, og jeg er nok til at komme godt produkt, det har været i høring, og det er også et efterfølgende at bearbejde nogle af jer, fordi at der er indsigelse eller kommentarer. Jeg kom jo hjem fra sidste udsendelse i 1998 og afsluttede min, rent fysisk så afsluttede jeg min kontrakt i 2000, men 2002 var den helt afsluttet, hvor man får det udløbet med. Og jeg har ikke haft kontakt med min familie overhovedet siden, og det vil sige, det er begge forældre, 4 søskende og plus min egen datter har jeg mistet kontakt og hele til. Og så i 2014 må det blive kulmineret det hele med, at jeg har 4 af mine daværende kollegaer og kammerater, der tager livet på sig selv i løbet af den samme sommer med 1,5-2 måneders mellemrum. Startet med en ude i en lille by her uden for Horsens. Han tager konen med for det hele, og jeg bliver ud jo selvfølgelig til afhøring ved Arbejdsskadestyrelsen, eller afhøring skal give mine forklaring på, om det nu kan være sandt, de har været udsat for det, og så videre med hensyn til erstatning. Og så ryger jeg jo i fælden, kan man sige også, og får også konstateret, at jeg måske ikke lige fungerer helt, som det er torsdag. Og det var jo så pænt sagt. Det har været meget turbulent ude af erfaren. Har du fået nogen hjælp? Det har jeg brugt nu. Begyndte for 3 år siden. Og det har været værdifuldt. Hvor du får hjælp? Og i Aarhus ved PTSD Traumacenteret, hvor de decideret har lavet et veterancenter. Er det forsvaret, der har det? Det er staten, der har gjort det. For simpelthen at tage over for forsvaret, fordi forsvaret magter ikke den opgave, vil heller ikke magten. Og det vil også blive svært, fordi mange af veteranerne føler sig jo svigtet af forsvaret, og de vil ikke imødegå et arbejde, og så får du ikke noget ud af det. Nu nævner du, at du har mistet kontakten med din familie ret hurtigt efter, du kom hjem. Hvordan så med arbejdsmarkedet? Har du været uden for arbejdsmarkedet? Jeg har kontaktet rigtig mange af mine kollegaer fra kammerater for en gang, været så heldig at være på kom ind i kriminalforsorgen som fængselsbetjent på et tidspunkt, hvor der var rigtig meget travlt, hvilket vil sige, at jeg kunne arbejde mig træt, og der vil jeg ikke skulle bruge tid og energi på at tænke på mine problemer og forholde mig til min familie eller noget. Havde jeg ikke haft den mulighed, så var det gået galt noget før, men det gik jo så galt før eller siden alligevel, hvor man møder virkelig en.